Hvor er I henne? Hvor er I henne nu? Min mand han blev med. Ej, det er altså for dårligt her. Hver gang min mand han skifter tøj. Hvis du lige kører lidt længere hen, bare følg efter mig. Hvem? Nej, jeg blev ikke holdt ind til siden. Hvor hen? Ja, hvem holder mig ind? Det er ud af bilen her. Hvorfor? Stig ud af bilen. Ja, rolig. Tak. Lige kommer med mig her. Jeg siger da bare, at han kom bag dig rigtig meget om der. Hold nu din kæft. Hvad fanden har han nu gjort? Han har lagt og gjort det hele tiden. Han lige så også drejede det for ham, mand. Nå,